Min træning, den er hård. Prøv at se her, min træning er rigtig hård. Og så min klub, den er lige ved at eksplodere. Den er lige ved at eksplodere ud over det hele. Nu vil jeg har så mange penge stående. Det kommer helt ligeligt. Så nu vil jeg gå og lære efter nogle utrænet på fri transfer. Ja. Og det har jeg jo så hørt, at det kan man gøre ved at finde nogle 15-årige. Og så kan man ligesom gå ind her, og så tager man mig ind efter en. Så kan man meget træning. Og så, nej, han var sgu ikke udtrænet. Det kan jeg godt fortælle dig. Så nu prøver jeg lige at gå videre til den næste. Ja. Der var træningen lige ved at eksplodere. Rigtig hård. Ja. Se, ham her. Han kunne være utrænet. Det kunne han faktisk godt. Han var vist skoler. Men han var vist ikke lige ordet. Det har jeg også lige fortælle dig. Ved du hvad? Det er dem derovre. Det er dem, der gør det. Det har jeg også fortælle dig. Ja. Det er dem derovre. Nej. Det var sgu ikke for godt, det der. Det har jeg også fortælle dig. Det der, det er bare ikke lige sådan. Det der, det gør bare ikke lige, at jeg bliver hård. Det gør det virkelig ikke. Så ved du hvad? Nu prøver vi det at gå herind. Jo, herind. Så kryds Kirkwood. Ja. Ej. Ja. Det er nok bare træls. Det er bare træls, det er det. Træls, siger jeg dig. Træls. Træls. Hvad med Dolken? Kommer lige efter dig. Karl Ørebro. Ja, det tror jeg vist lige da. Men det jeg faktisk vil sige her, jo, det er faktisk, at den letteste måde at finde utrænet på, det er en metode, jeg selv har lavet. Fordi altså, nu ved jeg sådan, der er rigtig mange mennesker, der aldrig har spillet fodbold før. Så når de er 30 år, jo, man kan faktisk godt gå ind og finde 34-årige mænd, som aldrig har spillet fodbold før. Det vil sige, de er utrænet. Det vil sige, de er røvdårlige, men de er utrænet som 34-årige. Dem findes der mange af. Så her, der går jeg lige ind, og så finder jeg lige den perfekte spiller til den her klub. Til dato. Det kan jeg jo godt fortælle dig. Min klub, den er lige ved at eksplodere. Eller, min klub er lige ved at eksplodere. Vi pikker hårdere. Ja. Så herinde, der finder man faktisk de helt rigtige spillere. Man finder dem, der bare slår igennem. Man finder dem, der aldrig nogensinde har trænet før. Ja. Så man lige tager ham her, Randy Louis Lisama. Han ligner en fynsk alkoholisk mongol. Så jeg tror virkelig aldrig. Prøv at se på hans skæg. Han har aldrig nogensinde spillet fodbold før. Det kan jeg også fortælle dig. Okay, det har han så. Omkring 10 gange. Men han er stadig dårlig. Det er næsten det samme som at være utrænet. Ja. Nu prøv at se ham her. Nu går vi lidt tilbage her. Og ham her, jo, der kan godt lide sådan, han ligner lidt en, der har styr på det. Men det tror jeg faktisk ikke, han har. Der tror jeg faktisk igen bliver snydt af, at han træder 2,12. Det viser faktisk, at han er rigtig dårlig. Ja, ham her, jo. Igen det samme. Han er i en båd. I en jetjager. Hen over Fyns land. Ja. Det her, det går ikke, som jeg havde planlagt. Det gør det virkelig ikke. Det er bare træls. At man bare ikke kan have noget i virkeligheden for sig selv. Ja. Tak.